Andreas Væver i gang igen efter 7 ugers kamppause. Ribe Esbjerg nederlag 31-34 efter en vel ikke helt godkendt indsats. Kan du ikke prøve at sætte lidt ord på kampen? Jo, altså det er i hvert fald en kamp med rigtig mange mål. Jeg synes egentlig, at vores angrebsspil i lange perioder er fint, og vores flow i angrebsspillet er rigtig fint. Vi får problemer i vores forsvarsspil i dag. Det er sgu lidt svært at sige, hvorfor. Men vi sætter os i hvert fald i os selv i en dårlig situation, når vi kommer bagud 4-0 i første halvleg, og så taber de først 4-5 minutter anden halvleg også med 4 mål. Så sætter vi os selv i en situation, hvor vi ikke rigtig kan tåle at lave fejl i de resterende 50 minutter af kampen. Så jeg synes egentlig, der er gode elementer, i hvert fald angrebsmæssigt, som vi skal tage med videre. Nu kan man sige, nu er det jo bare rart, at der ikke er så lang tid til næste kamp. Nu er vi i gang. Så det, du vil sætte som overskriften på, det er, at vi defensivt falder sammen, og der består vi ikke dagens test. Nej, vi består ikke defensivt i dag. Det er svært at sige, hvorfor. Det er 5-6 uger siden, vi sidst har haft en rigtig kamp, hvor det galt et eller andet, og det er som om, at vi lige skal... Ja, det er sgu lidt svært her bagefter at stå og sige, hvad det er præcis, der er jo galt, men i hvert fald, så synes jeg især, at Lukas Karlsson, han spiller en eminent kamp, og styrer bare det der Ribe angrebsspil helt fantastisk. Ja!